i dette afsnit. Hvad med stoffer og sådan noget? Du er taget med noget før, kan jeg se. Men du kan godt se, at det ser ikke godt ud allerede. Sure you okay? Det højre forhjul, der ligger hen ved lastbilen. Bagerste højre dæk. Byggepladsen har været hård mod det. Ja. På et eller andet tidspunkt, så siger det bang, og så ryger han enten til højre eller venstre. Du har allerede 2 klip i kørekort i forvejen. Hvorfor kører du så stærkt så? Hvis båden skulle tage vand ind, så ved du ikke, hvor redningsvesten er. I Roskilde er Kasper fra Midt- og Vestjyllands politi ude og måle fart med laser. Det er absolut den strækning, hvor jeg har taget flest biler her. Men i stedet for en fartsynder, triller der en bil forbi, som fanger Kaspers interesse. Og da han slår nummerpladen op, kan han se, at ejeren tidligere har lånt sin bil ud til personer uden kørekort, så bilen skal stoppes. Og det er sådan, man drejer. Kører der. Låner man sin bil til en person uden gyldigt kørekort, giver det en bøde på 2.500 kroner. Og sker det gentagne gange i samme bil, kan bilen blive beslaglagt. Hej. Jeg skulle lige se kørekort, det er politiet. Jeg tænker nemlig godt. Nå, det var godt. Er det din bil, eller hvad? Ja, det er min bil. Perfekt. Har du fået noget at drikke, eller noget? Ja. Ingen ting. Du laver boost. Perfekt. Kan det passe, at du har lånt en bil ud til en uden kørekort? Det er sgu. Jeg kan noget skrive her. Hvad siger du? Kan det passe, at du har lånt bilen ud til en uden kørekort? Hvem her? Nej. Hvad skal du have for det? Nej, men det skal jeg lige undersøge. Kasper slår manden op i politiets systemer. Altså, du har lånt en bil ud til en uden kørekort i år. Er det korrekt? Ja, det er korrekt. Okay. Ja, du har gjort det nogle gange, faktisk. Ja, det har. Også sidste år, 22. Ikke længere. Næste gang, så tager de bilen på et sted. Og det er jo regler. Ja. Hvad med stoffer og sådan noget? Du er taget med noget før, kan jeg se. Hvad tænker du? Ja, sidste år, du blev taget med lov med euforiserende stoffer. Hvad er det for noget? Er det hash, eller hvad? Jeg skal være i fængsel. Det ved jeg ikke noget om. Det var det, jeg spørger dig om. Ja, men altså, de fandt på masse ind i fængsel. Okay. Det er ligesom, det var det. Ja. Har du røget noget nu? Ja, der. Hvornår var det sidst, røget den? Det var i hver ved dag, vi har tirsdag dag. Det var i fredags. Okay. Vi skal lige tage en test, så. En test? Ja, en test. Hvorfor det? På en tilkørsel til Køge Bugt Motorvejen er Kenneth holdt ind for at holde øje med lastbiler og anden tung trafik. Og så er der en lastbil, der fanger hans opmærksomhed. Jeg tror først, vi fanger ham på en koksted. Det er jo umiddelbart, kunne ikke lige se navnet på den. Jævnfør godsloven, der skal der være den registrerede ejer brugers navn på siden af lastbilen eller på en del af karosseriet, som er fast. Og det skal være i en farve, som afviger fra karosseriet og i en bestemt højde bogstaver. Men da Kenneth kommer op på siden af lastbilen, kan han se, at der er firmanavn på. Hvor er der navn på der? Der er jo rigtig mange ting, som skal overholdes, når man kører lastbil. Så Kenneth tager den alligevel med ind til kontrol. Der er en grund til, at det tager flere år at blive uddannet lastbilchauffør. Goddag, den her. Vi vil lave en hurtig kontrol af vej. Hvis du finder kørekort og chaufførdansbevis og en vognmandstilladelse frem. Der var noget der. Tak. Så kommer jeg lige op og smider et kontrolkort i din. Det gør du med. Tak for. Jeg prøver lige at sætte den nøgle i. Jeg tror, at det der Bluetooth, det er moderne værk. Det vil ikke i dag. Nå, det er teknik. Det der teknik, ikke også? Jo, vi er enige. Jeg tager bare her tilladelsen med, så er det fint. Og så tjekker lige laver lidt download og tjekker din kørevis ud, så kommer jeg tilbage til dig, ikke? Ved du hvad, de passer dit arbejde, jeg passer mit arbejde. Vi er der jo ikke for nødvendigvis at slå chaufføren oven i hovedet. Det gør vi ikke. Altså, vi skal jo skabe en god dialog og det gode samarbejde omkring kontrollen. Og hvis vi gør det, så kommer vi meget længere. Når de kører på byggepladserne, så får de lidt tæv dækkene. Så derfor så er det med at komme ind og kigge. Det har jeg været ude til uheld, hvor lastbiler er havnet enten ude i midterautoværnet eller er havnet i grøften, fordi dæk de springer på grund af skader. Og det kan gå grueligt galt. Jeg har det ikke så godt. Men det er lovligt. Det der med at tjekke dæk om morgenen og tjekke dæk om aftenen, der skal de måske gøre det lidt flere gange i løbet af dagen, når de kommer ind og ud af en byggeplads.
Jamen, lad os prøve at se. Det jeg tjekker på min computer i bilen, det er hans køre-hviletid. Sådan der. Det er når det er teknik, man arbejder med, Ja. så... Og nu kommer den lige så fint. Sådan har vi andre det også en gang imellem. Ja. Alle kører hviletider er overholdt, men Kenneth vælger at advare chaufføren. Du får lige mappen. Bare lige til din egen opmærksomhed. Bagerste højre dæk på sættevognen. Byggepladsen har været hård mod det. Det er ikke helt færdigt endnu, men det begynder at nærme sig. Og på et eller andet tidspunkt, så siger det bang, og så ryger han enten til højre eller venstre. Det skaber bare nogle farlige situationer, især hvis herre og fru Hansen kører ved siden af deres bil. Så er du klar til at køre? Tak. Tak for kampen. Velbekomme. Det er godt. God dag. Tak. Fie patruljerer på de mørke landeveje i Loudoun County. Om natten kan jo ske alt muligt. Lige pludselig så ligger der sådan et dødt rådyr på vejen. Det er som om, der er en, der kørt det ned med bilen. Vi har en rigtig masse uheld med dem rende ud på vejen, og det er sådan set lidt lige meget, om det er ude på landet og inde i byen. Det er over det hele. Den flytter vi bare ved. Politiet opfordrer til, at man ikke selv fjerner et dødt dyr fra vejen. Well, little thing. Hvis de stopper bilen midt på vejen, så er der nogen, der kører ind i dem. Så det er sådan set derfor, vi gør det. I 2023 var der mere end 7.000 hjorterelaterede ulykker i Virginia. Hvis man pludselig ser et dårdyr på vejen, anbefaler politiet, at man bremser langsomt ned og ikke forsøger at undvige. 530 call for freight crash. Fie fortsætter videre, og kort efter bliver hun kaldt til et trafikuheld, der involverer en bil og en lastbil. Hvis en personbil rammer en lastbil, det kommer lidt an på det andet, men så tænker man selvfølgelig det værste. Det er okay. Da vi så kommer frem, så er den store lastbil faktisk parkeret ved siden af vejen, hvor han må gerne parkere. Det ser ud som om den personbil har bare kørt ind i ham, når han holder stille. Did the officer talk to you already? Yes. Okay. Den personbil, det er så en Tesla, der har kørt ind i lastbilen, og det er så en ung pige, der sidder, og hun sidder bare på telefonen, og så siger hun, hvad er der sket? Og siger hun så også, at jeg var på telefonen, jeg så det slet ikke. Ma'am, can I see your insurance again? We need a number, the policy number of it. Sure you okay? I have COVID. I'm Okay. No, I've been sick all night. So you can just give me the number. Thank you. Lastbilen har ikke så meget skade, men den personbil, der er ramt om, er fuldstændig skadet på den ene side. Og det ser så også ud til, at hun har tabt det højre forhjul, der ligger hen ved lastbilen. Her er det så rimelig heldigt, hun så bare har nærmest bare ramt ham på siden. Hun kunne jo lige så godt have kørt ind under lastbilen, og så har hun jo nok ikke været her i dag. They were outside of the car, their truck. He was about to go in his car and leave the trailer there. She said that she knew it was her fault and that she was not paying attention because she was trying to answer a phone call from her ex. Okay, well, I mean, the truck... Clearly she's not paying attention because she ran into the trucks. Damn, okay. My truck is like this. She came like this. Yeah. No, I can see that. Lastbilchaufføren virker lidt mere rystet. Det kan jeg godt forstå. Han holder helt stille, og han troede, han var færdig på arbejde og bare sidder og venter, og så kommer der nogen, der kører ind i ham. You got somebody to come pick you up? Yeah, my son is coming. Okay. Well, how far is he out? 18 minutes. That's fine. Her bliver selvfølgelig skrevet en rapport, der siger, hun er skyldig i det til forsikringen, og så får vi et fejeblad for hendes bil, og så hun kan komme hjem. Kvinden står også til en bøde på $125 eller ca. 850 kroner for at benytte sin telefon håndholdt under kørslen. Vi skal lige tage en test, så. Test? Ja, en test. Hvorfor det? I Roskilde har Kasper stoppet en bilist, der tidligere har kørt narkokørsel. Men hvis du ikke har taget noget, er der jo ikke noget at være nervøs for. Så du må lige komme ud af bilen. Når du rører fast, så må du sige det jo. Fordi så slår den jo nok ud, ja? Ja. Lad os tage til. Ja. Rører du det fast, eller hvad? Nej, altså, jeg rører det i weekenderne. Ja. Ja, til. Så du har røget det i weekenden? Ja, i weekenden. Okay. Det var tirsdag dag, ikke? Jo.
Prøv lige at køre den ind i munden i 2 minutter, uden at bide i den. I kinderne og på tungen. 2 minutter. Og det er sådan slået ud. Så skal vi have taget en blodprøve. Tager nogle andre former for stoffer eller noget? Ja. Okay. Skal jeg så anholdes for at tage blodprøve? Jamen lad os nu lige se, om der bliver noget jo. Den bliver nok? Jo, det er fint. Det tager lige 8 minutter, det her. Du skal bare lige stå her. Du skal ikke gå væk. Nå. Så du skal ikke begynde på nogen numre, mens vi laver det her. Nogle nummer? Ja, men jeg... Ja, det er at gå væk. Nå. Hvordan er dit nummer? Ja, det er, at folk de prøver at stikke af eller et eller andet. Det er vel ikke andet end at kaste mig selv ned i hul, jo? Det kan man sige. Ja. Har du været inde og sidde i fængsel, eller hvad? Siden op der. Ja, okay. Ja. Der står også, du er prøveløsladt. Så... Hvad? Der står, du er prøveløsladt. Det er også godt. Ja. Hvad er det, du har siddet indenfor? Organiseret helt og vildt. Okay. Tyveri og forskellige ting. Ja. Fortid. Jeg kan også sige, det er noget af det stort, ikke? Det er det. Den kører bare. Ja. Vi har altid været unge i gang, ikke? Man kan sige, at du er blevet bedre inden for den sidste par år. Ja, det er jo godt nok. Men du kan godt se, at det ser ikke godt ud allerede. Positiv kokain, metamfetamin. På bølgerne ved Avedøre Holme er Flemming og Kasper på patrulje. Vi laver almindelige rutinetjek af fartøjer for at sikre, at de har tingene i orden. Det er en ordentlig sag. Jeg sætter lige noget blik på den. Da vi kan se, at der kommer en motorbåd imod os, så vælger vi at lave en rutinemæssig kontrol af den. Prøv at sætte den vej. Ja, vi er mod. Ja, det er fint. Hej. Vi er også lige ude og nyde vejret i dag. Har du et speedboat-certifikat? Det vil jeg gerne have lov at se. English, Martin. In English, okay, great. So is it your boat? Yeah. Okay, do you have an insurance certificate? Yeah. I would like to see that, please. Det er lovpligtigt at have forsikret sin båd, så man er dækket i tilfælde af skader eller ulykker. Kunne du logge til at finde 2 redningsvest, mens vi venter? Jeg er passager. Jeg må hellere gøre, hvad der er. Nå, okay. Ja. Så hvis båden skulle tage vand ind, så ved du ikke, hvor redningsvesten er? Skal jeg det? Nej, det skal man ikke, men det er da meget rart at vide, er det ikke? Altså, jeg tænker... Ja, okay. Good point. Men hvad nu, hvis han bliver slået bevidstløs? Hvad så? Ja. Det skulle jo gerne være sådan, at alle på båden ved, hvor redningsmidlerne de er, i tilfælde af, at det går galt. Så kan jeg jo heller ikke sejle båden. Nej, men du kan tage en vest på, så kan I ligge og flyde, så I bliver slået med. Jeg må hellere spørge ham, hvor de er. Ja, det er fair nok. Når man sejler ud, så bør man jo i princippet fortælle dem, man tager med ombord. Her tænder du båden, her slukker du båden. Her sidder en VHF-radio, sådan sender du et nødkald. Her er vores redningsveste, så alle er i stand til at kunne hjælpe alle. Great. Manden viser sit forsikringscertifikat, men det er ikke helt, som det skal være. Paid until this one has expired. No, just like that. Yeah. It's the whole summer period. Yeah? So, Juni, Juli. Yeah, but you can see it says paid until the 1st of August. Can I have the phone, please? Okay. Could you find the life vest? Yeah. Og den er lejne Yeah, perfect. According to this, it expired the 1st of August. This month. This month, The yeah. next month. This month. You are sailing around uninsured. Hvis det viser sig, som det umiddelbart kunne tyde på, at han ikke har tegnet forsikring på sin båd, jamen så får han en bøde på 1.000 kroner. But I can just contact them and fix it. What I will do is I'll contact you on Monday. I will get it on Monday correctly and I can send it to you for sure. All right, well, then you're all good. Anything else need to show? I think we're good. So have a nice day. Same to you. Bye-bye. Thank you. Sejleren eftersendte som aftalt forsikringscertifikatet og sparede de 1.000 kroner i bøde. Men du kan godt se, at det ser ikke godt ud allerede. Positiv kokain, metamfetamin. Metamfetamin? Ja, hvad er det for noget? Det jeg sgu ikke noget af. I Roskilde har Kasper lige narkotestet en bilist. Jeg rører ikke metamfetamin. Det gør jeg ikke. Okay. Kokain, den er måske... Den har du måske lige ret lidt. Det skal godt være.
Ja, men altså lige nu så blev der anholdt her, 17:23. Vi skal ind og tage den blå på. Har du noget ulovligt på dig? Så det. Og tag det for en prøve. Det ved jeg ikke. Har du noget ulovligt på dig? Nej, overhovedet ikke. Jeg skal lige tjekke den. Ja, selvfølgelig. Hvad, har du nogle knive, eller hvad er det? Tror jeg ikke. Det er bare tusser og flere der. Okay. Hvis du lige sætter den foran her. Du får lige nogle håndjern på her gang. Så jeg lige ved, hvor du er henne. Sæt dig bare lige der. Ja, fordi du er anholdt, så skal jeg bare lige have dig... Ja, sådan der. Så venter vi lige på resten her. P8 melding, Mike Kilo 800 skift. Mike Kilo 800, jeg takker. P8, jeg holder nu i Roskilde med en 54'er. Kan du hjælpe med en transport til Roskilde sygehus? Mike Kilo 800, det kan du tro. Men det må fandme til bussen, du klarer det selv. Er der noget ulovligt over i bilen? Nej. Det er mere, hvis vi får en narkohund og snuse ind, så er der ikke noget? Nej, snuse godt ud. Okay. Du bliver sigtet for narkokørslen der. Ja. Du har ikke pligt til at udtale. Vil du erkende, at du har kørt bilen? Ja, det vil jeg gerne. Jeg skal ikke tvivl. Det er godt. Kokain og amfetamin, det er det, den siger. Der er ikke noget med hash. Det giver ikke nogen mening. Altså, jeg har aldrig i mit liv rørt den amfetamin. Okay. Jeg tænker på at fortælle dig det der. Det er det. Det er der. Ikke mere amfetamin. Har du taget noget andet end kokain, eller noget, du ved, hvad er? Ja. Okay. Altså, man ved jo aldrig, hvad de siger, der er kokain. Senere i politijagt. Yeah, just slide in there if you can, okay? We'll take you home. Du har 6 måneder til at generhverve dit kørekort. Hvis du ikke gør det, så mister du det helt. But it's time. She's afraid when he's around. Er der noget ulovligt inden, du vil vise nu? Så lige meget hvad, så finder vi ikke noget? Nej, klubber. Okay. Det er en kold aften i Loudoun County, da en bekymrende melding tikker ind på Fies nattevagt. 64. Father is lost. Okay. Det er en datter, der har ringet og sagt til hendes far, han har forladt huset. Og så bare gået, og nu er han ikke kommet tilbage. Datteren fortæller, at hendes far er forvirret og dement. Han må ud og gå, og ville gå op til en 7-Eleven. Nu kan han ikke finde vejen tilbage. Nu får vi en del af dem, hvor folk bliver forvirret, eller måske noget dementia, eller et eller andet. De kan ikke finde ud af, hvor de er. Light gray sweatpants, light gray hoodie. Nu har han været ude i 2 timer, så kan det jo godt være farligt, altså. Han er i nærheden af en skole, så nu må vi se, om vi kan finde ham. Datteren har faktisk fået fat i hendes far på telefon, men han er stadigvæk faret vild. Han har ingen idé om, hvad han siger til hende. Han er nær en skole, og så tror jeg, at hendes telefon dør, for hun har ikke nogen mere kontakt og ikke nogen informationer mere end det. What other school? Like bunch of skoler dernede af. Tuscarora, Hudson og The Catholic School. Og der er altså rigtig mange skoler i det område. Det giver ikke nogen mening. Altså, jeg har aldrig i mit liv rørt den amfetamin. Okay. I Roskilde er en bilist testet positiv på metamfetamin og kokain. Jeg er 100 på, at jeg har rørt i weekenden. Ja. Jeg skal jo ikke tvivl om. Ja, nu har vi... At den ikke stå ude for det forstår jeg så ikke helt. Vi må lige se på det i hvert fald. Ja. Men altså kørekortet, det kommer jeg til at beholde, indtil vi har svaret. Nå. Og så kan du få udstedt et midlertid, som du kan have med rundt og vise, hvis du bliver stoppet en anden gang. Okay. Ja, nu kommer de andre i hvert fald. Så skal jeg lige over og kigge i din bil. Er det noget, du vil overveje, mens jeg lige kigger i den? Ja, lad os se. Så skal du bare stille dig ud ved siden her. Hej. Er der noget ulovligt inden, du vil vise nu? Nej. Så lige meget hvad, så finder vi ikke noget? Nej, kør på. Okay. Jeg tager den anden del, hvis det er. Det må du meget gerne. Det har han taget. Kokain og methamfetamin. Ja, jeg ved ikke, om der er noget i hans skole, men det kan du kigge på. Så kigger jeg herovre. Der er røgepapir. Vil du tage den telefon? Ja, men jeg tænker, at jeg lige kører den derhen og holder. Så kommer jeg lige op på sygehuset om lidt og henter, eller overtager.
Kasper og hans kollegaer fandt intet ulovligt i bilen, så manden bliver kropsvisiteret og kørt til blodprøveudtagning på sygehuset. Blodprøven viste sig at være negativ for metamfetamin, men positiv for kokain og cannabis. Sagen har endnu ikke været for retten, men manden står til en bøde for narkokørsel, som svarer til hans månedsløn efter skat og en ubetinget frakendelse af kørekortet. I USA er Fie ude og lede efter en ældre, dement mand, der ikke er kommet hjem efter en lang gåtur, og hans datter er meget bekymret. Yeah, I'll check on these two. Det eneste spor, Fie og hendes kollegaer har at gå efter, er, at manden har sagt, at han er ved en skole. Tuscarora, I think it is down there, or whatever it's called. Alright, cool. Nu kører jeg hen og tjekker på den første skole, for det er den, jeg er tættest på. Og der ser vi ikke rigtig noget. Well, that's half an hour since he was at a school, so... Så kører vi længere ned ad vejen, så kan det se, at der står en mand. Det må da være ham. 400, we are with him. Bratterwork and Loudon. Yeah, we can help you, sir. You want to go home? No. Here's your child's son. Yeah. Is it dead? Your child's dead. You want to go home? At home. All right, we'll take you home. All right, come. We'll take you home. Yeah, here, take this. We'll get you home, okay? Okay. So. Yeah, just slide in there if you can, okay? Han virker rolig nok, men han virker noget forvirret, fordi han har ingen idé om, hvordan han skal komme hjem. Hans telefon var død, det var derfor, han ikke kunne ringe. Which house is it? With the light on? Yeah. Right, sir. So, yeah, let's walk you in, make sure you're okay. What house is it, sir? Right here. Sir? Sir. It's over here. Thank you, officer. You're welcome. Get your help. So, he was standing in the middle of the road. Datteren, hun er meget taknemmelig. Så til, det er ikke første gang, han bare har vandret ud, og vi har taget ham tilbage. Thank you. You're welcome. I will tonight. Så hun har også så sagt, at du skulle nok få gjort noget, så det ikke sker igen. He looks okay. He looks like he'd be sitting in the grass, but other than that, they just check him. Might be cold from being out for so long. Yes. Yeah, if you need medics, just call. Sure. Someone. Okay, sure. Det var en let, til vi fandt ham så hurtigt. Oh, stop. So, we found him. That's it. I Karlslunde er Kasper på hastighedskontrol i en byzone, hvor man højst må køre 50 km i timen. 87. Det er pizzamanden. Det er dig. Goddag, det er politiet. Ja. Har du kørekort? Du kører alt for stærkt. Jeg ved ikke, om du er klar over, at du kører 87 i byen. Du må køre 50. 50? Ja. Det er jo by, jo. Okay. Du kører 87. Det er alt for hurtigt, jo. Du er ikke så smart. Er du på vej ud med pizza, eller hvad? Ja, pizza. Ja, okay. Men du skal ikke køre så hurtigt, jo. Yes. Har du ikke noget dansk kørekort, eller hvad?
Nej, det kan vi bedst. Nå, må jeg låne dit sygesikringskort? Du bor i Danmark, ikke? Ja. Du flytter til Danmark der? Ja. Ja, okay. Lige et øjeblik. Kasper slår manden op i politiets systemer, og det viser sig, at det ikke er første gang, han møder politiet. Du har allerede 2 klip i kørekort i forvejen. Ja. Hvorfor kører du så stærkt så? Du har målt til 87, som jeg viste dig før, ikke? Så jeg skal trække 3 fra. 3 fra. Så det er 84, det bliver du sigtet for at køre. Det betyder, at du skal op til en ny køreprøve. Desværre. Du har 6 måneder til at generhverve dit kørekort. Hvis du ikke gør det, så mister du det helt. Men er det noget, du vil indrømme? Er det noget, du vil vedstå, at du har kørt for stærkt? Jeg forstår det, ja. Det vil du gerne, ja. Du får det her. Så må altså lade være med at køre så stærkt ind i byen, ikke? Der kan jo komme nogen ud foran, når jeg kan bremse. Hvis det er. Du må kun køre 50, ikke? Jeg forstår det godt, du er ked af det og sådan nogle ting. Du må bare ikke køre så stærkt i byen, vel? Ja. Okay. Du må lige sidde et øjeblik, så kan du køre om lidt, ikke, når du er klar. Okay? Ja. Hej igen. For uden udgifter til generhvervelse af kørekortet, får manden en samlet bøde på 4.700 kroner. I Loudoun County har Fie tanket op på friske forsyninger til sin aftenvagt, da der kommer en radiomelding. Der er så en melding om Child's Exchange, hvor nogen skal give børnene frem og tilbage, fordi de er blevet skilt. Så min kollega får det, men vi er sådan rimelig tæt på. Hey, it's Artisan. Hey, are you guys eating lunch or dinner or anything? Direct, have it turn into a 2019 Let me do that. Keep the peace for you guys then. Go ahead and eat. I'll take that. Thank you. Hej, bare. Vi kører til noget, der hedder Keep the Peace. Det er nogle forældre, der ikke kan enes, og nu skal børnene fra moren til faren eller den anden vej, men vi skal være der, så de ikke kommer op og skændes. Normalt er det, hvis skilsmissen har været voldelig, så vil de gerne have enten vi er der, eller der er kameraer, så hvis der sker noget, så har de det. Da Fie ankommer til adressen, står en mand ude foran huset. Yes, sir. So what's the deal? So one, he's playing games with the court order, so he's made up an excuse to come late. The father is bringing 3 kids. He was physically abusive. He continues to try to... So... My wife is inside. Okay. I'm the stepfather. Okay. No, I was just trying to figure out what the whole thing... Så det er så morens nye mand. Det er ikke sådan helt normalt, de gør det på den måde, men altså, nu må jeg jo lidt høre på, hvad han har at sige. So, how old are the kids? 8, 10, and 11. Okay. He, instead of bringing them all at once, he will take them one at a time. He plays games like that. The first... How long has that been going on? 5 years. Oh, dear Lord. He puts on a show, here we go. Is that him? Of them not wanting to come, so she will cling to him. Okay. He will, basically the best way to do this is if you just tell her, we're going, you take her, walk her to the door, we're done. Okay. Otherwise, we're going to be stuck here for 45 minutes. That's not going to happen. And then the third child, the oldest, he will make some fuss, but he will generally be fine. The biggest issue is the middle child. Okay, so... Cool. Så ankommer far og børn, de parkerer sig lidt længere ned ad vejen. Og så går jeg selvfølgelig ned og snakker med ham og finder ud af, hvad hans historie er. Hi. So, not too bad. Sorry, we're a couple minutes late. The kids were just finishing up their. That's all right. You go. How many you got? 3. Okay. Yep. We'll try to make it nice and quick. Sam. Mwah. Sam. Mwah. Awesome. You want to get everybody with you out at the same time, or? So usually we do one by one, just because it's a little bit faster. In the past, when we did all 3 at the same time, they would run away. So it's easier when it's one by one. Yeah. Sure. Well, it's what worked in the past. Like I said, I'm just here. No, I'm not going. But it's time. It's ready. I love you too, but it's time. Yeah, come, go to mom. It's already time. Come on. Yep. I love you. Thank you. So, yep. Let's get the next one. Yeah.
She's a little bit more challenging. Like she would cling on to me and she's afraid of him, and she doesn't like when he's around. Okay. Jeg ved sådan set ikke rigtig, hvem der er skyld i noget herinde. Jeg vil bare gerne aflevere de børn. Oh, what do you got there? What a nice box. Is your book in there? Homework, yes. Your book is in there? Yeah. That's really cool. Så får vi så pigen ud af bilen, og hun vil ikke gå ind. Jeg tror det mest det er, fordi det er stedfaren, der er der. Your mom is right there. Come. You want me to walk you up there? You want to go with the doctor? Come on. Well, you gotta go. We can't stand here all night. And it's getting windy too. Yeah. Come. Take your project. Let's give it to her. Come. Take your project. Så begynder hun at græde og krammer sig til hendes far. Yeah, she's afraid when he's around. Senere i politijagt. Goddag, den her. Har du et kørekort, jeg må se? Digital eller original? Det bestemmer du selv. Det kommer til at give en bøde. Ja. Du er mål til 142,9. Come, mom is right here. Come on, we're not doing this. Come here. No, just go to mom. There you go. Hey, just go to mom. Mørket er ved at lægge sig over Køge Bugt Motorvejen, hvor Kasper holder øje med trafikken i den civile videobil. En bil skiller sig pludselig ud ved at køre markant hurtigere end alle andre. Så Kasper sætter efter for at måle bilens hastighed. Starter på Mosede Landevej. Bliver ikke givet tegn til vognbaneskift. Bliver ikke givet tegn til vognbaneskift igen. Man skal blinke, når man skifter vognbane på motorvejen, for eksempel ved en overhaling. Manglende tegngivning straffes med en bøde på 1000 kroner. Slutter på Kildebrøndervej. Bilen bliver målt til at køre 142 km i timen, hvor man højst må køre 110. Utroligt, at man kører uden at bruge blinklys. Nå, man havde der blinklys. Hej, det er politiet. Har du kørekort? Ja. Ja, du kører for stærkt. Ja, kan du lige komme ud af bilen? Bare lige stille dig derovre en gang. Yes. Du er målt til 142. Ja. Du må køre 110. Ja. Og hvorfor bruger du ikke dit blinklys, når du skal bruge dit blinklys, når du skifter vognbane? Det gør du ikke. Du har skiftet vognbane rigtig mange gange uden at bruge det. Det er rigtig vigtigt, at man gør det, specielt om aftenen. Hvorfor gør du ikke det? Det gør jeg ikke. Jeg bare... Du ved det ikke? Nej. Nej. Jeg plejer at gøre det, men... Ja, det virker jo fint nok, kan jeg se. Det virker jo. Ja, det gør det. Det gør jeg. Okay. Men det kommer til at give en bøde? Ja. Du er mål til 142,9. Det er klart. Ja. Du bestemmer selv, om du vil vente her eller gå ind i bilen. Jeg kommer lige om lidt. Ja. Hvis bilisten havde kørt bare 2 kilometer hurtigere i gennemsnit, ville han ud over en bøde også få et klip i kørekortet. Du får dit kørekort tilbage? Ja. Du bliver sigtet for at køre 142, og for ikke at give tegn til vognbaneskift. Det giver en samlet bøde på 4.000 kroner. Er det noget, du vil erkende, du har gjort de to ting, eller? Du har ikke pligt til at udtale? Ja. Sig noget, jeg fik bare... Ja. Du må godt komme over og se det på video. Jeg har det optaget på video. Jeg har tilfødt her. Okay. I siger lige så det og så det. Ja, der kommer et brev til dig i e-boks. Så må du køre forsigtigt videre. Ja, det skal nok. Og husk til blinklys. Det er vigtigt. Det skal nok gøre. Godt. Yes. Tak skal du have. Yeah, she's afraid when he's around. Well, I'm right here, so there's nothing to be afraid of. I Loudoun County er Fie rykket ud til en overlevering af 3 skilsmissebørn. Børnene vil ikke hjem til deres mor, og nu siger faren, at det midterste barn er bange for sin stedfar.
The mom is right there. Yeah, stay out of this. Stay out of this. Just, you two don't even need to call me. Come here. Come, go to mom. Go to mom. Come on. Come. Take my hand. Come on. Come on. Og jeg synes, det er fjollet, altså moren ikke kan bare komme ud og tage hende, men det vil hun så ikke. Så jeg bliver nødt til at tage lidt ved barnet, bare sige, kom, vi går ind, du kan bare gå med mig, der sker ikke noget. No, just go to mom. There you go. Just go to mom. Alright, come, let's take the last one. Stedfaren synes jeg, han skulle blive i huset, og så bare lade moren stå i døren og lade børnene gå ind. Jeg ved ikke, hvorfor han skal være derude. Jeg tror, han er lidt kontrollerende. A new person there, you know. Well, how long has he been there? He's been around for a while, but here's the problem. He's I don't know, he's Israeli military, whatever. He's got this very aggressive, the reason why I say that, he's got this very aggressive personality. Hi, buddy. What do you have? I have a violin. It's a half. It's a what? It's a smaller violin, a half-size violin. So, well, that's pretty cool, though. Yeah, normal ones are like, they're not twice the size. So, are you good at it? No, we started. No. Well, it takes. I only started like in the beginning of. Well, it takes practice. Older Steven. Well, mom is right there. Oh, Steve doesn't really ever let us. Well, just go. Go to the door. Walk on your own. So, just. No, she's not. No. He touches us. No, he doesn't. Walk on your own. Deputy officer is going to make sure he doesn't touch you. Okay? Yeah, he doesn't touch you. All right. Bye. Go on. Bye. Love you. Ja, I see what you're getting at. Yeah, you see what I'm getting? Det ser lidt ud til, at stedfaren måske kunne godt være lidt hård ved de børn. But now I'll make some notes in the call. Yeah. So. This is a consistent. It's a recurring issue. It's non-stop. FI sikrer sig, at børnene er okay, og underretter efterfølgende Child Protection Service, så de kan tjekke op på børnenes trivsel. Alright, well, both you guys have a good evening. Det er godt for børnene, hvorfor skal vi være der, fordi forældrene ikke kan finde ud af det. Det er lidt synd for børnene, synes jeg. Jeg vil da håbe på i fremtiden, at de måske kan gå tilbage i retten og finde ud af en bedre måde at få de børn afleveret. Tilbage i Danmark patruljerer Kenneth fra Tungvognscenter Øst på en regnvåd Køge-Bugt motorvej. Jeg reagerer på forskellige ting. Det kan være en specifik vogntogskombination, det kan være dårlig teknisk stand, eller en eller anden lastbil, der larmer for meget. I bakspejlet har Kenneth fået øje på en bil, han gerne vil se nærmere på. I det her tilfælde registrerer jeg en vogntogskombination, hvor det kører en varebil med en påhængsvogn. Og der ligger lige sådan en lille resteplads her, man lige kan nå at hive dem ind på. Når du kører med bil påhængsvogn, så skal du have registreringsattesten med på bilen og på påhængsvognen, og det er for at kunne dokumentere den. Det her hedder en synsfri sammenkobling, at køretøjerne godt kunne koble sammen lovligt. Goddag, den her. Ja, den kender jeg. Når man har arbejdet som tungvognsbetjent i 13 år, så vil der være rigtig mange chauffører, der går igen og igen. Så har du et kørekort, jeg må se? Digital eller original? Det bestemmer du selv. Tak skal du have. Og der kan ikke være flere krydser på. Præcis. Har du et chaufførdansbevis også? Ja. Har du noget registreringsattest med på bilen som anmeldelse til firmakørsel? Eller i hvert fald en kopi af den med? Det er lige ved at tro, jeg kan klare den her. Det er jo firmaets ansvar. Det koster 4.500 kroner, hvis du ikke har registreringsattesten med til anmeldelse for firmakørsel. Du kan ikke få noget af det her stadig. Se her. Det står der en anden. Nej, det skal godt nok være registreringsattesten, eller en kopi af for- og bagside. Det er fordi, jo, hvis du har den, kan få den på et billede af for- og bagside på den, så er det fint, hvis du kan nå det. Hvornår? Nu? Nu er der hjemme til firmaet. Ja, for helvede. Så er det til kontordagen. Det er sgu da det, vi gør. Det gør bare det, du gør. Så tjekker jeg lige resten imens. Ja. Hvis jeg kan nå at ringe hjem til firmaet og få billeder af registreringsattesterne, inden jeg er færdig med min kontrol, så kan firmaet slippe for en sanktion på det område der. Faldt i søvn? Nej, jeg sad bare lige og ordnede alle de praktiske ting, jeg kunne.
Du har fået et billede af registreringsartiklen? Ja, men altså, jeg trykker lige her. Super. Det var godt, han var hurtig. God dag, god tur. Hej. Ja, det gik jo som forventet, at vi havde tingene i orden. Og det vi ikke havde, det fik vi klaret. Så der var ikke var noget pjat der. Og med styr på papirerne kan både chaufføren og Kenneth køre videre. På en flot solskinsdag er Kasper kørt på Holbæk Motorvejen. Her får han øje på en bil i bakspejlet, hvor han undrer sig over, at føreren ser ud til at sidde uroligt. Så han følger efter bilen for at tjekke op på føreren. Hvor er det med den sele der? Hej, har du kørekort? Ja, jeg har lige taget noget til dig. Nå, det lyder godt. Hvad var det med den sele der? Ja. Den sidder jo ikke rigtigt. Nej. Hvorfor har du den ikke rigtig på? Ja, de har haft en skade hernede. Har du fået noget at drikke eller noget? Overhovedet ikke. Ja, de var jo ikke fra arbejde. Ja, prøv lige posen en gang ned i hullet. Ja, det er fint. Hvem ejer bilen? Det gør jeg. Jeg ejer den. Godt. Yes. Jamen, vi skal lige tjekke dig en gang her. Men du skal have selen ordentligt på jo alligevel. Ja. Så den hjælper dig ikke, hvis du kører galt. Sikkerhedsselen er det mest effektive sikkerhedsudstyr i bilen, og er man i et biluheld, er risikoen for at blive dræbt eller kvæstet halveret, hvis man bruger selen. Der er ikke så meget med dig. Nej. Du har aldrig blevet stoppet før? Eller? Jo, det er faktisk. Så er det meget lang tid siden i hvert fald. Ja, det var i 17. Men skal vi ikke at du bare tager selen rigtig på, så? Ja. Jeg ved godt, du havde den lidt over, men det skal jo helst tage sig under maven. Jeg har bare ikke fået gjort det, efter jeg blev skadet der. Nej, okay. Ja, det er jo en ærlig sag. Ja, så, jeg har sådan lidt, men når jeg står ved, det kan jeg sige, så er noget fra start af. Det er mere for din egen skyld, for hvis du kører galt, det er bare i orden. Men du kan bare køre videre nu, så. Ja, tak. God dag. Ja, hej igen. Med en advarsel og selen korrekt placeret, kan manden fortsætte videre. Danskerne er generelt rigtig gode til at tage selen på. Tal fra Rådet for Sikker Trafik viser, at 97% af førere af personbiler bruger selen, når de kører bil.